Velkommen til Introduktion i arbejdsmiljø og sikkerhed. Denne video er med til at give den grundlæggende viden om arbejdsmiljø og sikkerhed på byg. I Danmark har vi arbejdsmiljøloven, som er en rammelov, der giver beskæftigelsesministeren bemyndigelse til at udforme retningslinjer. Disse retningslinjer bliver som regel aftalt i samarbejde med arbejdsmarkedets parter. Loven bliver udsendt som bekendtgørelser, og disse indeholder forskrifter, som borgerne er forpligtet til at rette sig efter. Der er også AT-vejledninger, som orienterer om, hvordan virksomheder kan leve op til reglerne i loven og bekendtgørelserne. På portalen kan man finde information om arbejdsmiljø på DTU. Sidemenuen viser områder, hvor DTU har fælles information om arbejdsmiljø. Når der tales om arbejdsmiljø på byg, taler vi også om ansvar. Uanset de formelle regler har alle et medansvar for sin egen og andres trivsel og for at finde løsninger på eventuelle problemer. Vi har et lokalt engagement, hvor ledelsen arbejder for et samarbejde, der inddrager medarbejdere og studerende. Alle skal medvirke til, at arbejdsforholdene er fuldt forsvarlige inden for deres arbejdsområde, og at de foranstaltninger, der træffes, virker efter hensigten. Bliver man opmærksom på fejl eller mangler, som forringer sikkerheden eller sundheden, og man ikke selv kan rette det, skal det meldes hurtigst muligt til den relevante arbejdsmiljøgruppe, arbejdsmiljøkoordinatoren eller til institutdirektøren. Bliver sektionslederne opmærksomme på ikke-aktuelle fejl eller mangler, skal de tages op på førstkommende sektionsmøde. Hvis der skal udføres reparationer eller installationer, hvor en sikkerhedsforanstaltning skal fjernes midlertidigt, skal denne sættes på plads lige efter endt arbejde, eller en tilsvarende sikkerhedsforanstaltning foretages. Ansatte på byg kan på portalen finde oplysninger om det lokale arbejdsmiljø. Her er sikkerhedshåndbogen, hvor man kan finde det meste om sikkerhed og arbejdsmiljø på byg. Arbejdsmiljøplanen, som udarbejdes hvert år med målsætning for arbejdsmiljøet på byg. Referater fra møder i Arbejdsmiljøudvalget. Arbejdsmiljøudvalget på byg består af følgende. Formanden for udvalget, der også er institutdirektør og som har det overordnede ansvar for arbejdsmiljøet på byg. Arbejdsmiljøkoordinatoren er formandens højre hånd og tager sig af det administrative arbejde. Arbejdsmiljøgruppen for kontor tager sig af kontorområdet og ergonomi. Værksted og forsøgshal varetager arbejdsmiljø i værksted, forsøgshal og forsøgsarealerne. Gruppen for laboratorier har ansvar for de kemiske laboratorier. Og derudover er der 2 studerende, som er med til at bidrage til dialogen om forholdene for de studerende. På byg har vi arbejdsmiljø og sikkerhedsmæssige udfordringer i hverdagen. Forskellige former for kemikalier, gas- og ATEX-direktiv, stråling ved specielle opstillinger, ergonomi på hele instituttet, støv i laboratorier og støberi, trivsel på instituttet, maskinsikkerhed i værksted og forsøgshal, sikkerhedsintroduktion. Her er listen over emner, som vil blive gennemgået på de næste slides, som omhandler sikkerhed på laboratorier, på værkstedet og i forsøgshallen. Ved uheld er det vigtigt at være forberedt. Derfor hænger der beredskabsplaner ved alle indgange til bygninger og etager, som man skal følge i tilfælde af evakuering. Brandmateriel findes på gangene i laboratorier, på værkstedet og i forsøgshallen. Førstehjælpskasser finder man ved receptionen, i laboratorierne, på værkstedet og i forsøgshallen. Hjertestarteren hænger ved indgangen til bygning 118 ved receptionen. Arbejdsulykker eller nærvedulykker skal meldes inden for 7 dage til arbejdsmiljørepræsentanten eller arbejdsmiljøkoordinatoren. Sikkerhed i praksis. DTU har rigtig mange kemikalier. Derfor har DTU i samarbejde med KU lavet kemibro.dk, som er en kemikaliedatabase. I basen kan man finde alle de kemikalier, der er registreret på DTU. Her finder man kemikaliebrugsanvisninger på både dansk og engelsk. Det er også muligt at printe CLP-mærkning ud på etiketter. For at få mest ud af kemibrug, skal man anvende en computer på DTU. Her skal man bruge login, byg-kemi og password, som også er byg-kemi. Husk at bruge kemibro.dk hver gang du skal bruge et kemikalie. Kemikalierne er placeret i kemikalieskabe på laboratorierne. Giftige kemikalier er låst inde på laboratorierne.
Lim, epoxy, maling og lignende er placeret i skabe med udsugning i limrummet og forsøgshallen. Husk, at kemibro.dk er din bedste ven, når det kommer til information om kemikalier, produkter og gasser. Formålet med en risikovurdering er at gennemgå arbejdsprocessen fra start til slut med fokus på sikkerheden og for at forebygge ulykker. Der findes forskellige metoder til at lave en risikovurdering, og alle kan være lige gode. Man skal blot vælge en, som er beregnet til formålet. Den studerende eller ansatte henter selv skemaet på portalen, og sammen med vejlederen gennemgås processen. Derefter udfylder den studerende eller ansatte risikovurdering i samarbejde med involverede teknikere og vejledere. Derefter skal vejleder godkende og underskrive risikovurderingen. Den godkendte risikovurdering sendes som PDF til angivet mailadresse, hvorefter den lægges i doc på serveren. Risikovurderingen skal altid medbringes og fremvises på forlangende. Ingen risikovurdering er lig med intet arbejde i laboratorier, på værkstedet eller i forsøgshallen. Ved praktiske arbejdsprocesser i laboratorier, på værkstedet, i forsøgshallen eller i felten skal dette skema anvendes. Skemaet finder man her. Det andet skema er til kemisk risikovurdering. Her er det vigtigt at indhente oplysninger om kemikalier, som indgår i selve forsøget, arbejdet eller i arbejdsprocessen. Skemaet finder man her. Personlige værnemidler anvendes, når man i en arbejdsproces skal beskytte sig selv. Briller anvendes, når der er risiko for at få noget i øjnene. Brug kittel eller arbejdstøj, hvis der er risiko for at få noget på tøjet, eller for at undgå spredning af forurening til andre steder. Handsker anvendes efter arbejdets art. Her findes blandt andet engangshandsker og arbejdshandsker. Sikkerhedshjelm skal altid anvendes, hvor der er risiko for at få noget i hovedet. Sikkerhedssko eller støvler anvendes, hvis der er risiko for klemme eller tabe større genstande eller at træde på skarpe genstande. Hvis det ikke er muligt at dæmpe støj, er det vigtigt at anvende høreværn eller ørepropper, også selvom det kun drejer sig om kort tid. Masker eller åndedrætsværn skal anvendes, hvis det ikke er muligt at arbejde i stinkskab. Nogle processer kræver både at bruge udsugning og maske. Som en hovedregel er det godt at holde orden og passe på sig selv og andre. Derfor skal man huske at vaske hænder efter arbejde i laboratoriet og inden du forlader laboratoriet. Brug kittel eller arbejdstøj, så du ikke spreder forurening. Det er forbudt at spise eller drikke i laboratoriet. Brug handsker ved kemikalier og tag dem af lige efter. Hænderne har ikke godt af en hel dag i handsken. Undgå at røre ved øjne eller mund og put ikke ting i munden. Tasker og overtøj må ikke medbringes i laboratoriet, men skal anbringes i garderoben. Det er vigtigt at holde orden i laboratoriet. Derfor skal der ryddes op efter endt arbejde. Vægten og bord tørres af efter brug. Opvasken skylles af og stilles i opvaskemaskinen. Hvis du er i tvivl, så spørg en laborant. Prøver skal mærkes, ellers bliver de smidt ud. Prøver, som skal gemmes, stilles i en kasse, som er udleveret af laboranterne. Kemikalieaffald smides ud i anviste spilddunke eller spændelåsfade. Hvis du har lånt udstyr, skal det afleveres tilbage i oprindelig stand. Efter endt arbejde på værkstedet og i forsøgshallen er det vigtigt at rydde op. Prøver skal mærkes med tilhørssedler, som man finder i forsøgshallen. Prøver, som skal opbevares i længere tid, skal mærkes og placeres på anvist sted. Værktøj fra de mobile tavler er kun til korttidslån og skal afleveres tilbage med det samme eller ved endt arbejdsdag. Værktøj i sæt skal holdes samlet og afleveres samlet. Hvis man mister værktøjet eller beskadiger det, skal man kontakte en tekniker, som vil tage sig af det. I støberiet er det vigtigt at overholde disse regler, da der er meget aktivitet. Du skal bruge reservationsbogen hver gang. Brug egnede værnemidler. Husk at bruge punktsug ved afvejning og blanding af tørre materialer. Udsugningen tændes på væggen. Ryd op efter endt arbejde. Vægt og borde tørres af med en fugtig klud for at mindske støv i luften. Udstyr rengøres grundigt, og der anvendes formolie på det udstyr, der kræver det. Husk, det er forbudt at feje på grund af støv. Brug støvsugeren eller spul gulvet med vand. Affaldshåndtering. Det er forbudt at hælde kemikalier i håndvasken. Kemikalieaffald skal opsamles i anviste dunke eller spændelåsfade.
Lim og epoxy skal opsamles i spændelåsfadet i limrummet. Beton og mørtel skal bortskaffes i container, som står i støberiet og forsøgshallen. De affaldsansvarlige på byg udarbejder deklarationer for bortskaffelse af farligt affald. Campus Service indsamler affaldet og sender det til destruktion. Udlån og oplæring. På værkstedet og i forsøgshallen er der mange maskiner. Nogle kræver oplæring, og andre er lige til at anvende. Håndværktøj kræver ingen oplæring, men husk, at håndværktøj også kan være farligt. Ved anvendelse af maskiner skal man have en generel oplæring, som gives af den ansvarlige tekniker. Nogle enkelte maskiner kræver særlig tilladelse eller kursus inden anvendelse. Brug af kran kræver særlig tilladelse efter oplæring eller kursus. Vores truk og selvkørende stabler må kun anvendes, hvis man har et godkendt certifikat. I sidste ende er det teknikeren, som afgør, hvilket udstyr den enkelte kan bruge. Afgørelsen afhænger af den enkeltes sikkerhedsmæssige adfærd. Eksperimentelt udstyr kan som udgangspunkt lånes uden særlig instruktion. Dog er der noget udstyr, som kræver sidemandsoplæring. Du skal derfor altid kontakte vejleder eller tekniker inden brug. Laboratoriets udstyr og apparatur betjenes af laboranterne. Dog er der udstyr, som man efter oplæring gerne må anvende selv. Det er vigtigt, at du altid kontakter laboranten inden brug af udstyr. Logbogen ved udstyret skal altid udfyldes. Regler for alenearbejde. Ved alenearbejde for studerende er der visse betingelser, man skal overholde. For det første skal vejleder eller tekniker altid være til stede. Vejleder kan give tilladelse til at arbejde på egen hånd med maskiner og lignende, hvis der er mindst 2 personer til stede, og at de 2 har aftalt at være backup. Hvis der ikke er tale om risikofyldt arbejde, såsom aflæsning af udstyr, kan vejleder give tilladelse til alenearbejde. Dog skal man huske mobiltelefon og sørge for backup med en anden. Det er vigtigt, at man på forhånd fortæller teknikeren for det pågældende område om aftalen. I tilfælde af afvigelser i forhold til de 4 første punkter, skal der træffes aftale mellem vejleder og lederen af laboratoriet. Som hovedregel må ansatte ikke arbejde alene, hvis det drejer sig om risikofyldt arbejde. Hvis man ikke kan undgå alenearbejde, er det vigtigt, at man aftaler opsyn med en kollega. Opsynet kan enten være ved fysisk tilstedeværelse eller via telefonisk kontakt. Dog skal man kunne være ved arbejdsstedet inden for 15 minutter, hvis der sker noget. Hvis man er i tvivl om, at arbejdsopgaven hører under reglen for alenearbejde, skal man kontakte nærmeste arbejdsleder, vejleder eller arbejdsmiljørepræsentant. I nogle tilfælde kræves der en beslutning i arbejdsmiljøudvalget. For at kunne få adgang til vores laboratorier, værksted eller forsøgshal, skal du bestå vores quiz, som du finder her. Held og lykke!